I 1990'erne og årene derefter blev der foretaget omfattende moderniseringer, hvor beboerne blev inddraget i beslutningsprocesserne. Carré 7 fik badeværelser ved, at det blev monteret tårne udvendigt. I Carré 12, som jo var født med visse skavanker, kom der badeværelser, og nogle af de små toværelses blev lagt sammen til familievenlige lejligheder. I en periode byggede AKB høje karréer med lukkede gårdrum, før man gik over til de åbne vinkelhuse. Det var især karréerne 7, 8 og Grønnegården, hele den østlige side af Bovbjergsvej, der har gårdrum med meget skygge og triste gårdfacader. Det var ikke de mest børnevenlige legerum. Med det nye beboerdemokrati gik beboerne i gang med at forbedre gårdene sammen med AKB. I 1996 blev AKB lagt sammen med KAB for at få større gennemslagskraft over for politikerne og for at opnå administrative besparelser. De gamle AKB-afdelinger eksisterer nu som underafdelinger under det fælles KAB, men beboerdemokratiet fortsætter som før. Beboerdemokratiets lange fødsel gennem 70'erne og 80'erne har givet dønninger helt til i dag. Afdelingsbestyrelserne fungerer, beboerbladet udkommer stadig, og nye generationer har givet bladet et løft. Kvartershuset er nu overtaget af en beboerstyret forening, som udfører et stort socialt og folkeoplysende arbejde i bydelen. Mange andre initiativer er opstået, og efter nogle år synet hen igen. For der skal frivillige ildsjæle til at lægge et stykke arbejde, og der kommer ikke altid nye kræfter, når de gamle trænger til afløsning. Kan beboerdemokratiet overleve i dag? Det er op til dig og mig, om vi vil gøre, hvad der skal til. København blev grundlagt af Absalon Sierman, den mægtige biskop og krigsherre. Frederiksholm blev grundlagt af almindelige jævne arbejdere, der selv ville forme deres liv. Det er gået op og ned med drømmen om en menneskelig by, men da det kooperative byggeselskab var ved at sande til, blev de mødt af beboere, der var besjælet af den samme ånd som de kooperative pionerer, og de fik kursen rettet op.